Lola, welcome in Fortuna Hjørring. How has your first week been? Firstly, thank you. My first week has been great. It has been awesome. I'm happy to meet my new teammates and the coaches, and they have been good. Niklas, du har fået en nigerianer i truppen, Lola. Hvad kan hun bidrage med? Jamen, hun er rolig på bolden. Skal selvfølgelig lige arbejdes ind i nogle af de ting, vi gerne vil gøre, men hun er ret rolig på bolden. Også over for aggressiv pres, og hun vil gerne, kan man sige, spille. Og så har hun fart og fysik i forhold til også noget hårdhed i duellerne, og kan forsvare bagrum og stå lidt højt på banen. And why did you choose to come to Hjørring and Fortuna Hjørring? I feel like Fortuna is a place where I can develop as a player. From here, I feel like I can go somewhere better, but I want to start from here in Denmark. Hun kommer fra noget, der er mere, kan man sige, mandsorienteret og lidt mere ustruktureret, og det skal vi selvfølgelig vende hende til i vores måde at gøre det på, men også generelt i ligaen selvfølgelig. Så der bliver noget tilvænning, men vi får lidt sådan en fed, kan man sige, råvare, som vi skal have ind på holdet og til at fungere i samspil med de andre. Hun kan spille både stopperen og bakken, og har som sagt noget fysik at byde ind med. Hun er ikke stor, men hun er god til at bruge det, hun har, og kan klare sig selv en mod en. And what do you hope to achieve with your new club? I can't wait to play in front of the fans and then make history for this great club.